en lidt usædvanlig dame, som man i øvrigt mener skulle stamme afsted fra det nordjyske. Det kan være, jeg kender hende. Det er ikke så meget det, der er karakteristisk ved hende. Det er mere det, at hun i mange år har drukket lige i overkanten af 40 bajer om dagen. Og det er der altså nogen, der synes, der er lige i overkanten. Og det kan godt være, men efter omstændigheder, mine damer og herrer, så holder hun sig faktisk fantastisk. Og som hun selv udtrykker så smukt, hvem fanden har taget skade af en smule øl? Den rømmer har lagt en sorte negle. Hun drikker og hun er lidt dum, så hun er glad. Det er så trist, siger de. Den rømmer har lagt en sorte negle. Hun har 2 mænd og 8 barn, så hun er glad. Det er så trist, siger de. Det er så trist, siger de. Den rømmer har lagt en sorte negle. Hun griner, får mig til at lidt og siger mig, hvad fanden skal mig? Det er så trist, siger de. Siger de. Det er så trist, siger de. Det er så trist, siger